Hej Christina. Hej Annette. Ej, hvor er du altså bare fin. Her hos Malene har vi jo ikke kun festkjoler, vi vil faktisk også rigtig gerne udbrede hverdagstøjet. Ja. Så det her er et bud på en hverdagskjole, vi har taget hjem her til efteråret. Ja. I sådan en skøn, støvgrøn farve. Ja. Fra Dolly & Dotty. Stoffet er sådan en vikose. Det vil sige, at den skal ikke stryges, Annette. Den skal ligesom. Ej, hvor dejligt. Der er lommer. Ja. Jeg har den jo uden skørt på, fordi for mig er det en hverdagskjole. Ja. Og jeg har ikke skørt på til hverdag, det har jeg kun med at gå til fest. Ja. Man kunne også godt sætte en brosje på. Det kunne man i hvert fald. En fræk blomst i håret, et flot hvidt eller sort skørt. Ja. Så bliver det jo straks en festkjole. Det er rigtigt. Men sådan som den er her, der er det en dejlig lækker hverdagskjole. Ja. Du ser i hvert fald godt ud. Taget den hjem i størrelse ekstra small til størrelse 54. Så ja. Der er lidt for alle. Ja. Ja. Hvad mærke er det? Dolly & Dotty. Det er Dolly & Dotty. Og den koster 9,95. Ja. Og vi kan ikke lige helt huske, hvad den hedder. Jamen, det ligger jo ind under produktet. Ja. Så du er landet på den. Ja. Den er så lækker. Så hop ud i en dejlig værkskole for Malene. Vi ses. Hej.